For nogle måneder siden fik jeg en befolkningsstatistik, og jeg valgte 6 kategorier: alder, køn, etnicitet, bydel, socioøkonomisk status og samlivsform. Ud fra de der 6 kategorier skulle vi så prøve at finde 100 mennesker, der kunne repræsentere vores by. Jeg kommer fra Valby af. Jeg har taget min røde fane med. Den symboliserer, hvor jeg er politisk. Hej, jeg hedder Kenya Niyomi, og jeg har taget den her med på grund af, at min mor kommer fra Venezuela. Jeg bor i en villalejlighed med 3 høns, min yngste søn og en hund. Jeg er feminist og klimaaktivist og ikke helt så kedelig, som det lyder. Jeg hedder Kamma, og jeg er 12 år fra Vandløs. Jeg har taget min bog med, fordi jeg elsker at læse. Så kommer jeg. Nu skal vi se. Jeg hedder Ramona, og jeg er deltidstrans. Startede som fuldtids, men jeg er blevet som male her på mine gamle dage, så jeg gør kun det, der er sjovt nu. Jeg har taget søm og skruer med, fordi jeg synes, det er praktisk. Og jeg bor på Christianshavn, jeg læser til ingeniør, og jeg er ude af stand til at få stress, og jeg elsker at starte forfra. Jeg har taget den her bluse på, fordi jeg godt kan lide at lave matematik. Mine damer her, jeg føler, at mit liv indtil nu har været som et spil roulette. Vi er København. Vi repræsenterer København. Vi er et statistisk udsnit af befolkningen. Hver af os repræsenterer 5.623 borgere. Ni fra Valby. 9 fra Bispebjerg. 9 fra Østamager. Og 11 fra Vestamager. 72% af os går under kategorien danske. Når vi først går i gang, står det fast, at København er på plads, ja. Og Aarhus giver den gas, ja. Så er der ildebrand i byen, når vi clasher. Hvem kom til København for at få opfyldt sin drøm? Hvem tror på en Gud? Hvem føler sig som en anden klasse borger i København? Hvem mener, at vold er et acceptabelt middel til at opnå politiske resultater? Hvem synes, at kapitalismen fungerer? Hvem har benyttet sig af sort arbejdskraft? Indtil nu
har vi stemt i fuld synlighed for publikum. Nu kan vi stemme anonymt. Sluk lyset. Hvem benytter sig af sort arbejdskraft? Hvem har været en partner utro? Okay, hvem kender nogen, som står på scenen? Wow, okay. Hvad er det? 80-70. Ja, 80-70. Hvor vil du tage hen, når København står under vand?